Det er egentlig utroligt, at man kan udrette med sådan en spraydåse, og svineriet breder sig overalt. I gamle dage var der noget, der hed graffiti-malere. I dag nøjes man med at sætte et par kruseduller, og sådan noget hedder en tag. Det er indre København, hvor 14-17-årige unge med en spraydåse som hærværktøj vandrer rundt i kedsomhedens ørken og afsætter deres spor. Vi var her, vi eksisterede 1993. En pestilens for husejere og alle os andre, der ser det, mens enkelte kæmper mod grimheden. Det her, det er ren hærværk, og der er ikke nogen mening i det overhovedet. Det er der ikke. Det er ligesom de små hunde. De tisser på alle hjørner. Det er det. Der er dels små hunde i storbyerne efterhånden. Ja, det er efterhånden, må man sige. Og de tisser højt. Nede på jorden står to kvinder mod en mur. Hvilken rolle spiller de? Er de velmenende tanter på studiebytur efter ny kunst, eller hvad? Forsvar lidt senere. I en tunnel på det ydre Nørrebro traf vi 14-årige Chris og hans veninde, som næppe hører til i den hærdede inderkreds af taggere, men lidt med er man jo altid. Hvad nu, hvis politiet de kommer? Det gør de heller ikke. Hvorfor ikke? Hvis de endelig kommer og smider dåserne, så kan de ikke bevise det. Hvis du er heldig, kan du få dem for 35 kroner, ellers koster de 80 for en lille dåse, ellers koster de 120 for en stor. Bare for at kede, så koster det penge. De to kvinder kommer henholdsvis fra turistorganisationen Wonderful Copenhagen og Københavns skolevæsen. De er gået til kamp mod taggeriet og har studeret fænomenet indgående. Det er et symbol, som du skriver på en væg, og så kommer der nogen, som også laver sådan nogen forbi, og de svarer så på dit tag. Og jo flere tags du har, jo højere rangerer du inden for det hierarki, som vi har fået oplyst eksisterer inden for den form for udsmykning. Et taggerhierarki, ja så. Hvilke pædagogiske midler vil disse kvinder så tage i brug for at overbevise den opvoksende generation om, at de ikke skal gå og svine vores matrikelnumre til? Hvilke trusler har de? Altså en byrundtur i sådan en gammel bydel, som vi kan finde her i København, det vil helt automatisk skærpe børns interesse og nysgerrighed for, hvad har det foregået her og så videre. Og når de så ser, at det er overmalet, så vil de fylde væmmelse. Det er jeg helt sikker på. Da 14-årige Chris hørte om de planer, var han ikke sen til at opgive taggerkarrieren og meddele, at han havde andet at se til. Jeg har fået arbejde, så har man ikke rigtig tid til at lave sådan noget. Kun en gang mellem om weekenden og sådan noget, hvis man keder sig. På en skole i Valby er eleverne i 8. og 9. klasse ude at tage billeder af taggersvineriet. De har fået til opgave at fremstille en avis kaldet Tax-Free, som snart bliver sendt ud til skoler over hele Sjælland. Politiet har hidtil ikke kunnet stille meget op, så derfor bidrager justitsministeren med sit billede, hvis det kan skræmme nogen. Det er jo meningen, at det er sådan, så de kan se, hvor dumt det er. Det er det, der er meningen, tror jeg. Min mening, jeg tror ikke, de hjælper. Nej, det gør det nok ikke. Hvorfor ikke? Jeg tror ikke, de går så meget op i sådan en lille avis der. Jeg tror, at dem, der laver det, det er ikke sådan nogen, der gider at læse noget, de får i skolen. Jeg tror først, de skal have en straf, før de står op og sådan noget. Tak til teknikken. Der er nødhjælp på vej til nutidens storbymenneske. Først maler man sit hus rigtig pænt, herefter behandler man det med afvisende voks, som gør det til en leg at fjerne for servicemanden, som man abonnerer på. Sikke en masse arbejde, der bliver skabt. Hvorfor fjerner du min tag? Vi er trætte af de her hjernedøde tagger, der render rundt og tilsviner vores byer. Og nu kan det lade sig gøre at fjerne det. Så langt er man ikke nået alle steder. Efter talrige forespørgsler for at finde den hårde kerne af taggere, blev vi henvist til denne bygning på Nørrebro som det bedste bud. På det fri gymnasium kender pedellen alt for godt problemet blandt de yngste 8. og 10. klasser.
Vi må nødvendigvis komme herfra, men det er jo svært at finde ud af, hvem det er. Og jeg har stort set opgivet kampen mod de tags, der er her på vores bygning, fordi jeg kan fjerne dem den ene dag, ikke? Og så er der lige så meget eller dobbelt så meget den anden dag. Ikke? Hvor pædagogikken og ordensmagten giver op, står kunstkyndige klar til at tage over. Vi træffer en samtidsanalytiker, som rent faktisk er i stand til at se noget i taggeriet. Det vi finder her, det er et kunstnerisk udsagn, som kan føres i lige linje direkte tilbage til de første kendte hulemalerier. Men de fleste mener, at det er noget forbandet svineri. Sludder. Tværtimod, det her det er en illustrativ manifestation, som viser, at de mennesker, der laver det her, de er ikke kommet sport videre siden dengang.